Hej. Vi skal høre lidt om opløsning af et salt i vand, og letopløselige og tungtopløselige salte, og endelig et reaktionsskema for opløsning af et salt i vand. Og det har blandt andet betydning for dine tænder, der hovedsageligt er tungtopløselige salte. Det er dine knogler også, mens dit blod indeholder en masse forskellige let opløselige salte. Men hvad er et salt? Ja, det er en ionforbindelse, består altså af ioner. For eksempel en positiv natriumion og en negativ kloridion kan danne saltet natriumklorid, altså almindelig køkkensalt. Så vi skal have en positiv og en negativ ion. Det kunne også være en calciumion og en carbonation, der tilsammen danner calciumcarbonat, bedre kendt som kridt og kalk. De her ionforbindelser, de ser vi. Vi møder dem ofte på fast form, altså typisk som et pulver eller krystaller, men de kan også være opløst i vand. Og det skal vi se lidt nærmere på. Hvis vi kigger på sådan et salt på fast form, så vil det bestå af ioner, der sidder sammen i et iongitter, som er afbildet her. Her er det kalk, altså calcium og carbonationer, der sidder skiftevis og tiltrækker hinanden og sætter sig i sådan et iongitter. Et meget stærkt gitter, så det her kalk, det skal op på flere tusind grader, før det smelter, altså før gitteret går fra hinanden. Men kommer vi det her gitter i vand, ja, så vil vandmolekylerne, som her er vist som de rød-hvide partikler, de kan forsøge at gå ind og fjerne ionerne fra iongitteret. Og det lykkes altså meget godt i det tilfælde, der er vist her. Det kunne være almindelig natriumklorid. Så vandmolekylerne, de fjerner ioner, altså man siger, at ionerne bliver hydratiseret. De bliver omgivet af vandmolekyler. Og det fortsætter, den proces fortsætter, indtil alle ionerne er opløst i vandet, altså omgivet af vandmolekyler. Og vi har altså nu det her salt simpelthen opløst i vandet. Så selvom væsken her, vandet, ser farveløst ud, så er der altså nogle ioner opløst i vandet. Det er en af de særlige egenskaber, som vand har, at det har en lille pluspol og en lille minuspol, og dermed kan det opløse nogle salte. Her ser vi, hvordan vandet vender den positive pol ved hydrogenatomerne hen mod den negative ion. Og omvendt så vil en positiv ion tiltrække de negative oxygenatomer. Så mange salte er let opløselige. Og det vil sige, at der kan opløses mere end 5 gram af saltet per 100 milliliter vand. Så hvis der kan opløses mere end 5 gram af saltet, så er saltet letopløseligt. Og det kunne fx være saltet, der består af natrium- og kloridioner. Det er letopløseligt. Det samme gælder fx calcium. Nitrat er også let opløseligt. Eller vi kunne kigge på magnesium sulfat, også let opløseligt. Så når vi putter sådan et salt i vand, et let opløseligt salt, ups, har vi der. Ja, så vil de iongitre, som det faste salt består af, ret hurtigt blive opløst i vandet og bevæge sig frit rundt imellem hinanden.
Men det er altså ikke alle salte, der er letopløselige. Der er nogle, hvor vi kan opløse mindre end 5 gram per 100 ml vand. Og dem kalder vi altså tungt opløselige salte. Det kunne for eksempel være calcium, carbonat, altså kalk, som vi havde fat i før. Det er tungt opløseligt. Og kommer vi det i vand, ja, så vil iongitrene stort set forblive intakte og lægge sig ned på bunden som et fast stof, som vi kalder et bundfald. Så her har vandmolekylerne altså svært ved at få iongitret fra hinanden. Vi skal kigge på et reaktionsskema for opløsning af sådan et let opløseligt salt. Og jeg har valgt calciumnitrat, som vi så før. Calcium og nitrat er let opløseligt som salt. Og et reaktionsskema, ja, det består først og fremmest af en reaktionspil, hvor vi på venstre side har en reaktantside, altså stofferne før reaktionen, og i det her tilfælde er det altså fast calciumnitrat. Og på højre side, produktsiden, har vi så stofferne efter reaktionen, i det her tilfælde ionerne opløst i vand. Men vi skal lige have lidt plads at skrive på. Og jeg har skrevet et par håndregler op her nedenunder. Altså i første omgang skal vi bruge en formel for det salt, der består af calciumioner og nitrationer. Så jeg skriver symbolerne op. Skal vi se, om de kan være. For calcium og nitrat. Jeg skriver ikke ladninger på, altså jeg skriver ikke de her små plusser og minuser på. Så skal det være neutralt. Og det vil sige, at der skal være lige mange plusser og minuser. Og calcium har 2 plusser. Nitrat har 1 minus. Så vi skal have 2 styks nitrationer ind. Det tilføjer jeg. Men nu står der NO32. Og der er altså ikke 32 oxygener. Så det har man valgt at vise ved at sætte en parentes rundt om nitrat. Og nu er der altså 2 styks nitrationer for hver calciumion. Vi skal også vise en tilstandsform, og det er et fast stof, så der skriver vi et S. Sådan. Jeg rykker lige reaktionspilen en smule. Godt. Så er der produktsiden, og der skal vi have skrevet de 2 ioner, som bliver dannet. Eller som bliver opløst i vandet. Og denne gang skriver vi ladning på. For at vise, at de er opløst i vand, så får de tilstandsformen AQ. Så har vi opfyldt det. Og dog, punkt 3. Er reaktionsskemaet afstemt? Det skal altså være det samme antal af de forskellige grundstoffer på hver side af reaktionspilen. Og på venstre side er der en calcium her og en calcium der. Så der er det samme antal calcium på venstre og højre side. Nitrat, der er 2 nitrationer på venstre side, men kun en nitration på højre side. Så for at angive, at der også er 2 nitrationer over på produktsiden, så sætter jeg koefficienten 2 foran nitrat. Jeg bruger ikke et lille total, jeg bruger et stort total foran, da de 2 nitrationer ikke binder sig til hinanden. Så de små tal bliver altså brugt, når atomerne binder sig til hinanden, og de store koefficienter bliver brugt, når partiklerne ikke binder sig til hinanden. Hermed er reaktionsskemaet korrekt opskrevet og afstemt. Så
Så det var lidt om opløsning af salte, letopløselige, tungtopløselige og et reaktionsskema for at opløse et salt i vand. Tak for nu.